Fotosynteseformel. Vand plus koldioxid plus sollys giver druesukker plus ilt. Fotosyntese er grundlaget for livet på jorden. Det er en rigtig smart proces, der skaber fast stof af enkelte ting, som lys, luft og vand. Hvordan virker det? Ved hjælp af solens energi kan planten sætte koldioxid og vand sammen, så det bliver til druesukker og ilt. Druesukker, eller glukose som det hedder, kan dannes til stivelse, som sammen med næringssalerne fra jorden bygges om til alle de andre stoffer, som træet består af. Druesukkermolekylerne er små. De bliver transporteret fra bladene ned i træets vækstlag i barken. Her bliver druesukker omdannet til cellulose, som er den vigtigste del af vedet, og til stivelse, som er træets forrådsstof. Åndingen. Fotosyntese kræver altså lys. I mørket ånder træer og planter ligesom alle os andre. De dele af træet, der ikke er grønne, ånder også hele tiden. Når mennesker dør og planter ånder, forbrænder vi sukker og ilt til at få energi, og vi udskiller dermed koldioxid og vand. Energien bruger vi til bevægelse, til varme og til alle vores livsprocesser. Udover energi giver maden os de byggesten, som vi bygger vores krop op med. Respirationsformlen. Glukose plus oxygen er lig med carbon plus vand plus energi. Langt de fleste levende væsener bruger respiration som deres metode til at udvide bioenergi af organisk stof. Det gælder både de autostrofe, altså selvforsynende grønne planter, og de heterostrofe planteædere, rovdyr, snyltere og nedbrydere. Alle højere væsener har særlige organeller, mitokondrier, der udfører en enzymatisk kemiske del af respirationen. Menneske mitokondrier har betydeligt mindre DNA end svampe, alge og plantemitokondrier. Selvom respiration er en forholdsvis effektiv metode til at udvinde energi af fødemidlerne, så er der et meget stort varmetab undervejs gennem processen. Omsætningen via respiration kaldes aerob, mens omsætning uden ilt kaldes anaerob. Det sidste kendes blandt andet fra en række gæringsprocesser af glykolysen. Også i jord foregår det meste af omsætningen ved respiration, men to forhold kan gøre dette umuligt. Dels kan vandindholdet i jordens porer forhindre et tilstrækkeligt hurtigt luftskifte, og dels kan komprimeringen af jorden forhindre dette. Af disse grunde dannes der en ilthorisont i jorden, som adskiller lag med mere end 5% iltindhold fra dybere lag med mindre end 5% ilt i jordluften. Denne grænse er afgørende, for det betyder, at den skifter fra henholdsvis aerobe omsætning, altså respiration, til anaerobe, altså gæring. Proteiner er store molekyler, der er essentielle komponenter af alle levende organismer. De deltager i alle cellulære processer og fungerer som biologiske byggesten og som enzymer for de kemiske reaktioner, der foregår i alle levende organismer. Proteiner er livsvigtige for kroppen, fordi de indgår i rigtig mange af kroppens processer, såsom celledeling, ilt og fedttransport i blodet.